så bare sig det almindeligt. Nej. Bare så I ved, husk at kommentar og like, subscribe. Og til mig. Ja, og til Kira. Og hvis I kan ikke finde mig, jeg hedder Asian Kion på engelsk. Det er en engelsk kanal, så I kan ikke forstå mig. Du kan godt se børn, der kun kan se videoer. Elliot Døgner. Så børn ved Elliot Døgner. Nej, jeg spiller et spil, som jeg skal spille. Men jeg får noget mega sjovt spil. Okay, jeg Det der blev Elliot, prøv at join. men jeg spiller lige nu. Der er mange andre sjove spil end de der. Bare så I ved, der er mange spil i Roblox, som I kan se. Ja, der er ret mange spil. Ja, jeg joiner nu. Men I er ikke inde endnu. Jeg skal bare finde en server. Der! Som der er til hvad? Kun til os. Det er min private server. Skal vi ikke spille Uno eller Ludo? Skal vi ikke spille Nej, den er Uno? spillet sjovt. Bare ventes. Vi skal bare ventes. Hvorfor er vi usynlige? Nu er vi ikke usynlige mere. Hvad skal vi? Ja. Elliot, du skal prøve at gøre... Du skal prøve at gøre alle røde ting, og så skal jeg prøve at skyde dig. Hvorfor? Du skal ikke dreje ligesom normalt. Du skal stoppe og så gå den vej som du vil. Og du kan også løbe hvis du holder på shift. Elliot! Hvor er du? Du er ventet. Nej, det var bare mig, som var prøvet at få min lyd op mere end på Roblox. Fuck, du er lige derovre. Hvad skal man Se mig. egentlig? Du skal gøre ting, som er røde. Og hvis jeg ser dig, så dræber jeg dig. Fuck. Ah! Eksploderer du? Smirso. Bro, det var tæt på. Er det dig? Fuck. Jeg følger efter den her. Jeg siger bare en af dem med mig. Venlig, den drejer ikke normalt. Eller jo, de drejer sådan. Det er den nye update. Og Elliot, husk, du skal gøre alle de røde. Skal jeg? Ja, Hvorfor? fordi så kan du vinde. Og hvis jeg dræber dig, så vinder Men jeg. hvordan blev du ham der så... Hvordan blev Jeg du ved ham ikke, der, det- som der skyder? Kan du huske den der, hvor man skal gemme sig, og så en? Det er ligesom det, men bare der er mange mennesker. Og du skal lede efter de røde, Hvorfor? så du kan vinde.
Og der er kun 1 minut tilbage, Til hvad? indtil det slutter. Det var mig, Karen. Ja, jeg holder krisevagt for her. Så fejl, jeg var der. Ja. Hvornår er det mig, der skal... Er det mig igen? Nej. Nu er jeg blind. Hvad? Nu er jeg blind. Hvordan? Fordi jeg dræbte den forkerte. Den der står stille. Hvor var du? Jeg var der, hvor der ligesom en spawn ting. Var du inde i banken? Ja. Jeg var ude af banken. Hvorfor det står ikke mig? Jacko. Hvorfor kan jeg overhovedet ude? Bruh. Bruh. Så har jeg taget en rød. Nej! Er det dig? Jeg troede, det var dig. Hvad? Jeg troede, det var dig. Hvorfor? Fordi den kommer fra. Nu er du den, som skal skyde. Hvor er det egentlig, man... Hvordan skyder man? Shift. Ah! Jeg kan overhovedet ikke finde dig. Hvor er du? Nej, jeg må ikke sige det, ellers så du ved, hvor jeg er, og så du dræber mig. Du skød den forkerte. Hvordan? Fordi hvis du skød den forkerte, så nu er det mig, som skal skyde. Hallo, Elliot. Hvis der er en, der løber, hvis der er en, der løber ligesom mega hurtigt, så kunne det være, at det er dem. Og hvis du vil løbe, så hold shift. Var det dig? Var det ham her? Er det ham? Jeg så lige en, som løber. Det var en blå menneske. Hvad? Er det dig? Nå. Jeg troede, det var dig. Fordi det ligner ligesom han løbede. Det kan godt være, det er lidt svært. Ja, det ved jeg. Hvor er der noget rødt ved stranden? Der er ingen rød ved stranden. Det er der bare ikke. Der er ingen rød ved stranden. Der er overhovedet ingen rød. Men der er ved lyset.
Men der har jeg været. Jamen, har du lavet den? Og måske løbede jeg lige. Yes. Hvem er ham der under det der? Under hvad? Under den bro der. Hvem er ham der, som går bagom mig? Det var ikke mig. Jeg siger bare, det var ikke mig. Det er dig. Skal man tage alle røde? Ja. Har du lavet den med lyset? Ja. Okay. Har du lavet den? Nå ja, den har du lavet. Eller nej, du skal også gøre noget hvide. Du skal også gøre noget hvide. Og Elliot, du kan give mig ligesom hints. Hvad er hendes? At det er ligesom, hvor man laver lidt, man siger lidt om, hvor man er. Eller hvad man gør. En hønte. Jeg så i løbet. Det er det dig? Ja! Var det ikke dig? Var det dig? Var det dig? Ja. Ja! Nej, jeg bliver nu. Elliot, jeg kan give dig en hønte med at gøre det her. Nope. Hvor er du? Jeg er gul. Jeg er en gul mand. Nej, man må ikke skyde ham der. Det er min bror. Jeg eksploderer banken. Jeg eksploderer banken. Jeg sagde, jeg eksploderer banken. Hvad? Jeg eksploderer banken. Jeg var bag om banken. Fuck. Er du det dum? Okay, jeg er nødt til at finde en råd. Du mener orange? Ja. Okay, jeg holder grisevagt ved en. Jeg skal holde grisevagt ved en. Du skal gøre alle råd. Alle? Ja. Det bliver måske svært. Husk nu, jeg er orange. Ja, og der er kun to. Der er kun to af dem i den her. Kan du huske den i den der lille bjerg? Hvad? Kan du huske den i den der lille bjerg? Så gå derind. Hvorfor? Hvad gør det? Men hvorfor? Så du kan vinde jo. Vil du ikke vinde? Er det ikke sjovt at vinde? Husk nu, jeg er jo den, der løber. Ja. Yeah. Du ved, du skal gøre en af de råd. Skal jeg? Ja, dem, der er kun to i den her. Eller jo, der er tre. Elliot, du kan gå i den der lille bjerg til at vinde. Hvorfor? Jeg bare gør det.
Holder du krisevagt derinde? Nej, jeg holder en anden på en anden. En. Jeg kan bare se en derinde. Som Det- hedder Asian Kian. Hvordan ved du? Det vidste jeg bare. Orange. Du er orange. Hvad? Jeg følger efter den orange. Du ved, du kan også bruge de grønne. Kan man? Ja, Og hvad sker der ved de grønne? der går man ind i en hemmelig sted. Men jeg har ellers lige taget den, hvor du holdt krisevagt med. Jeg har lige taget den, hvor du holdt krisevagt. Jeg vil bare skyde en. Jeg vil gerne skyde ham der. Og det var den forkerte. Nej. Hvem er ham? Det var den forkerte. Okay. Så hvad hvis... Hallo, der er en mere tilbage. Og det er inde i fængsel. Der er en mere, og det er inde i fængsel. Hvorfor tror du det? Jeg har spillet den fra det er rigtigt. Yes! Hvordan skudte du mig igennem en væg? Nej, det er bare fordi tiden gik ud. Så vandt jeg. Nej, det var mig. Eller, Hvad for en farve er du? blå. Blå? Det var den forkerte blå. Det er så svært. Eller nej, jeg er lilla. Lilla? Ja. Nå, så jeg skal lede efter en lilla mand. Er det der? Ah! Hello, Elliot, du skal ikke gætte sådan der. Det er hvis man løber eller laver en rødding. Hvis du laver den med lyset, så dræber jeg dig ikke. Hvad er der sket med billboardet? Hvad? Hvad er der sket med den der sort? Nu er det bare en sort billboard. Lige før var det en blå. Hvad var blå? Der var en billboard. Du er inde i butikken. Det er den bedste sted i hele spillet. Hallo Elliot, du skal gøre alle de råd. Var det dig? Ja. Ja! Det skal jo bare syde natter og kæren. Ja, ligesom. Nu er jeg ikke mærkelig. Jo. Hvis der er en, der løber hen til dig, er det mig. Okay. Men Elliot stadig laver det. Jeg glemte, at det laver en video. Mm.
Jeg glemte. Nej. Så du ikke en, der løb her. Det var for lygtet. Og jeg har ingen råd. Hvad for en farve er du? Lille. Og jeg behøver ikke engang at lave nogle råd. Hvorfor? Jeg ved ikke. Du der skal ikke lave en. Er jeg ikke heldig? Er jeg ikke heldig, at jeg skal ikke? Hvorfor? Jeg ved Hvad ikke. for en farve er det nu, du er? Lilla. Så går jeg lige efter den samme lilla, som jeg kan se der. Jeg holder øje med den her lilla. Jeg holder øje med ham. Den, så går lige ind i vandet. Hvad? Den, som lige går ind i vandet. Ja, det er ikke mig. Jeg sagde det jo. Ej. Nå, jo. Husk at like, subscribe og kommentar. Dejlig sol. Hvor? Strand. Er det lilla, du er? Ja. Eller purple eller pink? Purple. Jeg vinker til dig, Elliot. Jeg vinker til dig. Jeg vinker til dig. Hvordan ved du ikke, hvor jeg er? Du var usynlig. Jeg så ikke en, der vinkede. Du var usynlig. Jeg vinker. Hvordan vidste du det? Du hacker. Hvad? Du hacker. Hvordan? Fordi du hacker, lækker. Du skudte mig på 1 sekund. Elliot. Ej, Jeg gør ikke det samme ting hele tiden. Det samme. Hvad for en farve er du? Purple eller pink? Eller hvad for en farve? Lysgrøn. Lysgrøn. Jeg er ikke det samme hele tiden. Hvad? Og jeg går forbi dig 6 gange, og du gør ikke engang noget. Hvorfor er jeg Hunter igen? Fordi det du er der? dårlig. Er det der dig? Nej, Er det der dig, der er purple? Jeg følger efter ham her. Hvordan? Jeg følger efter ham. Sådan så jeg tjekker, om det er dig. Det er dig! Du danser! Nej. Jeg går hen til dig. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg er overhovedet ikke i vandet. Jeg vil lige sige, at jeg er overhovedet ikke i vandet. Hvad? Jeg var lige ved at sige, det var overhovedet ikke mig, som er inde i vandet. Hvor er sheriffen? Jeg skal finde sheriffen. Hvor er Inde i sheriffen? fængslet. Jeg skal finde sheriffen. Er du i fængslet? Ja. Jeg kommer. Hvis du ser en, der kommer, så er det mig. Du er så dum. Hvorfor er det, du er så dum? Hvorfor? Hvorfor er du så dum? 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 La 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 la. Hvorfor er du så dum? Jeg er bare
bare gerne være hunter. Let's go, jeg er hunter nu. Vil du bare være hunter? Hvad for en farve er du? Lys. Er du blå? Ja. Er du blå? Ja, jeg er lysblå. Lysblå. Så holder jeg øje. Kunne du huske der, hvor jeg tog den der røde ved tunnelen? Der er jeg ikke engang lige nu. Jo. Nej. Hvorfor er der en sort figur så? Hvad? Hvorfor er der en sort figur så? Var du lyseblå? Er det der dig? Jeg følger lige Nej. efter ham. Jeg følger lige efter ham. Du sagde, du var lyseblå. Jeg følger lige efter ham. Jeg følger efter ham. Leon, Jeg er klar til at Hej. dræbe ham. there goes. Nej. Bye. Can I have this one? Ja. Ej. Det er bare der. Jeg følger efter dig stadig, Kæren. Ikke mig. Han er Ja. så dum, at han bare står ved en væg. Jeg kan lige tage det sidste. Det er dig, Kæren! Nej. Du sagde, du var lyseblå. Og jeg venter bare til tiden er gået, sådan så jeg har vundet. Jeg venter bare til tiden er gået. Yes. Sådan så jeg vinder, Kæren. Elliot, du vinder ikke. Hvordan? jeg kan skifte min tøj herinde. Hvor? Den grønne. Elliot, hvorfor er du så dum? Fordi den den- sagde, du var rød nu. Nej, nu er jeg orange. Orange? Hvordan skiftede du? Hvis man går i den grønne og så til hjørnet, så kan man se noget, hvor der er lige så mange tøj. Hvad er du orange? Ja. Og der er mange orange, så det er derfor, jeg vil være orange. Jeg venter til tiden er gået, sådan så... Elliot, det er ikke sådan, Jeg man vinder. Hvordan vandt du så, da tiden var gået? Fordi det gør nogle gange. Elliot, hvorfor er du så dum? Stadig. Det var dig. Nej, jeg var inde i banken. Nu er det mig, som er ikke dum. Jeg er for den højeste sted. Jeg er i den højeste sted i hele spillet. Så jeg kan holde Christopher. Jeg troede, det var dig. Hvorfor? Fordi den, lige når det var færdig med en hvid en, så er det, jeg troede, at det var dig. Fordi der stod, at du lavede en. Eller hvis du løber hen til mig, så er det, jeg skyder dig ikke. Hvorfor? Fordi jeg er penge. Du mener
Afikstada. Afikalakadada. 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 Nej. Afikalakadada. Afikalakadada. Jeg ved den højeste sted i hele Hvorfor? spillet, Elliot. Afikalakadada. Jeg kan holde grisebakke ved alle de der rode. Okay, jeg siger bare, jeg er gul. Gul! Hvad er den der løbende gul der? Jeg er gul. Mener du ikke lysgrøn? Nej, jeg er gul. Gule. Ah. Ah! Jeg synes I højt op. Jeg synes I højt oppe, Elliot. Kan du se mig? Nej. Hallo, kig ved der, hvor den... Kig på bjergen. Nej, jeg går lige op til det. Og husk nu, jeg er gul. Ja. Gå op til bjergen. Hvordan skal man komme derop? Det der, hvor det er grå. Der, hvor der ligesom en rød ting. Hvorfor er der to grøn? Hvorfor er det? Hvorfor er du så dum? Elliot, hvorfor er du så dum? Hvad? Hvorfor er du så dum? Seriøst, hvorfor var du så dum? Det var ikke Hvorfor var mig. du... Jo! Ja, det her var en rød. Det var en rød, som du lige lavede. Hvorfor var du så dum? Bro, hvad for en farve er du? Grøn. Grøn? Elliot, du fucking hacker, du er en hacker. Nej. Jo! Jeg så bare en, der vinkede. Hvad for en farve er du? Allah, du behøver ikke at spørge mig hele tiden. Jeg er ved den højeste sted igen. Hvem er det der? Elliot, hvorfor er du så dum? Hvorfor er det, du er så dum? Hvorfor løb du? Hvorfor løb du? Hvorfor løb du? Fordi jeg er dum. Hvad for en farve er du? Du behøver ikke at spørge mig hele tiden. Hvad for en farve er du? Eller du behøver ikke at spørge mig hele tiden. Okay, fint, jeg er pink. Pink. Er du pink? Ja. Elliot, hvorfor er det, at du ved ikke engang, hvem jeg er? Du sagde, du var pink. Jeg går op til det højeste sted. Og mig. Og jeg er gul. Husk, jeg er gul. Jeg mener lysegrøn er jeg. Og jeg går op til det højeste sted. Jeg er lysegrøn, og jeg går op til det højeste sted. Og jeg tager lige en hvid. Jeg tager lige en hvid først. Elliot! Hvad? Du snød mig! Er du den? Yay! Husk at like and subscribe og kommentar. Og farvel til denne video. Og 1, 2, 3.